velkommen. I dag vil jeg præsentere jer for en af mine personlige favoritter, nemlig 1919 Navy Diver, det første dykkerur fra Ole Mathiesen. Urkasse i sandblæst stål med en mekanisk drejekrans med sin 40 mm urkasse, 10 mm tykkelse, en rigtig fin størrelse, der passer alle håndled. Urværket er schweizisk og automatik, 120 mm vandtæthed og SF4-glas. Visere og talindeks er selvlysende og en dato kl. 3. Uret kan leveres med ring og linke.